var engang et lille land, et rigtigt kongerige. Vi er snart valg, og du tænker sikkert, hvem skal jeg stemme på? Men det ved jeg. Dansk Folkeparti. Og nu skal du høre hvorfor. En af Dansk Folkepartis mærkesager er en stram udlændingepolitik. Vi mener, at det er nødvendigt, at der stilles krav til de udlændinge, der kommer til Danmark. De krav skal være, at udlændinge skal lære dansk, arbejde og tilpasse sig de danske værdier, samt lære at indfinde sig. Dansk Folkeparti vægter højt, at samfundet tager hånd om de svageste. Det gælder ældre, syge og handicappede. Det er dyrt at høre sådan en omfattende velfærdsstat, og Dansk Folkeparti mener, at det er fællesskabets opgave at bidrage til det. Dyrevelfærd er også en ting, vi prioriterer rigtig højt på listen. Vi mener, at dyremishandling skal straffes hårdt. Derfor vægter vi dyremishandling som en af vores største mærkesager. Vi ønsker grænsekontrol som en af de vigtige ting her i Danmark. Siden Danmark i 2001 tiltrådte Schengen-samarbejdet, der medførte åbne grænser, har vi måttet døje med voksende grænseoverskridende kriminalitet. Vi mener, at EU på nogle punkter er forkerte. Vi mener, at danskernes tillidsforhold til Danmark er større end deres tillidsforhold til Europa. Det er en vigtig prioritet for os, og derfor er vi skeptiske over for at stemme med Europa. Vi går ind for EU-samarbejde på områder, som handler om miljø, men er modstandere af et tættere europæisk politisk union. Vi ønsker at hævde Danmarks selvstændighed, sikre det danske folks frihed i eget land og styrke landets ydre og indre sikkerhed. Dansk Folkeparti har sat landet på rette kurs, men vi er kun lige begyndt, og vi er klar til endnu mere ansvar. Vi har modet, vi har viljen, og vi har kræfterne. Så nu skal vi videre. Det er Danmarks fremtid, der gælder. Dansk Folkeparti, du ved, hvad vi står for. Der var engang et lille land, et rigtigt kongerige.